dag vælger vi at smutte en tur til Asien. Simpelthen. I stedet for at tage en flyvetur på 10, 12, 13, 14 timer til Asien, så vælger vi bare at tage metroen i et enkelt stop. Fordi skat, hvad er det, vi har fundet? Vi har fundet en Asian store. Som ligger ved Ørestad. Du gik helt random ind på Google og skrev Asian Market. Det er fordi, jeg har set nogle sangnudler, som jeg gerne vil prøve på TikTok. Så vi var dernede en smule tur på en dag. Du skal da være med at nævne TikTok, skat. Du ved godt, hvordan jeg har det med TikTok. Det har ødelagt mit arbejde. Ja, kan vi lige prøve igen så? Jo, bare lad være og lad mig nævne TikTok. Jamen, kan du bare lade være med at tænke på det? Det er jo svært, når du nævner det. Ja. Fordi der er så mange ting dernede. Altså, det er så uoverskueligt, men hold kæft, hvor tror jeg, der er meget lækker. Nu skal I med os et smut ned til det her Asian Market. Fuck, hvor ser du lav ud. Det er helt sindssygt. Let's go! Woo! Der kunne man lige se hele min pad. Let's go to the beach, beach. Let's go away. What they gonna say? Have a drink? Clink? Found a Bud Light. Bad bitches like me. It's hard to come by. Ej, det gjorde du bare ikke. Det gjorde du bare ikke. Det var dig. Wow, det er sindssygt det her. Okay, nu er vi altså kommet ind til den her lille store, og vi snakker lidt lavt, fordi det er slet der er ikke andre end os, hvor dem der arbejder her. Men det er stadig lidt Prøv at kigge rundt omkring. Vi skal bare have fundet en masse sjove ting, og så skal vi hjem, og så skal vi prøve det. Det er næsten uoverskueligt, så mange sjove ting der er. Men jeg tænker, at jeg lige får en masse klip her af nogle af de her ting, man kan få her i den her butik, for det er sindssygt. Inden vi går i gang med det her, så tak for 30.000 abonnenter for helvede. Det har vi slet ikke sagt, det sagde i sidste video, men der var vi ikke sikre på, at vi havde ramt det. Det havde vi så. Så tak for 30.000. Prøv at høre, vi kan lave et sindssygt mål, der hedder 50.000. Men det kræver eddersatme, at I er aktive med den abonnerer-button der. Igen, der kan vi altid se, at der er rigtig mange af jer derude, der ser vores videoer, men stadigvæk ikke abonnerer. Så hvis du er en af dem, så for fanden gør det lige. Og hvis du ser den her video og ikke abonnerer, så altså... Så har vi en tax. Det har min far altid sagt til mig, at hvis ikke du opfører ordentligt. Skal vi komme i gang? Skal vi ikke bare komme i fucking gang? Der er jo sådan noget her mælk og yoghurtdrik. Ja, og det er fucking klamt. Det er sådan noget sodavand. Så det er en blanding mellem mælk og yoghurt. Milk and yogurt flavor. Ja. Hvis der er brus i, så dør jeg. Oh! Der skal ikke være brus i mælk. Cheers. Hvis man fjerner tanken fra, at det skulle være noget mælk, så smager det jo faktisk fint nok. Det er en teknokol, der er pisse i den flaske. Videre. Den her. Udenbart så er det svært at se lige på nuværende tidspunkt, hvad det er. Spicy dog wing cooked. Ej. Det æder jeg ikke, det der. Det her er det klammeste, jeg nogensinde har set det i mit liv. Det er det, overveje, hvor fucking ulækkert det her, det ser ud. Ej, hvor er det ulækkert. Fuck, jeg synes, det er klamt. Ej. Det er jo da tyk, det. Ej, stop, skat. Det skal jo også. Ja. Det er spicy, hva'? Jeg tror stadig, at det skal tilberedes, fordi det der, det er simpelthen for klamt til at være sat. Det skal lige siges, at vi aner ikke, hvor i Asien alle de her ting kommer fra. Det kan være Japan, det kan være Kina, det kan være Vietnam, det kan være Bangladesh, det kan være alle mulige spændende asiatiske lande. Det ser meget lavt ud. Okay, hvad er det for noget? Jeg kan lige vide, hvad det er. Det er sygt godt. Det er sådan noget majs, eller ikke? Jo. De er rigtig gode. Dem kunne jeg faktisk godt prøve. Så er min tur. Jeg vil gerne prøve den her. Og den her pose valgte jeg udelukkende, fordi det ser meget japansk ud. De japanske måder at fremme deres produkter, det er bare ved at tyre en masse farver på, og en masse glade mennesker, som ikke er mennesker, men som er nogle underlige figurer, de selv har lavet. Jeg tror, det er en form for bøjelse slik, halløj. Lad os prøve at smage. Og den her er sygt god. Den blå er også god. No joke. Det smager fucking godt. Der er den her sparkling melon. Så det er bare sådan en melondrik. Det ser giftigt ud, altså rigtig spændende farver. Det smager slik. Det smager godt. Moni, nej, du skal ikke spise kylling. Det smager bare syntetisk melon. Jeg synes ikke, det smager ulækkert. Det synes jeg heller ikke. Jeg synes, man kunne godt drikke den for grinerens skyld. Ja. Ligesom Prime. Ej, jeg er så op at køre over dem her. Jeg synes, de er så seje. Prøv at se på dem. Moni, man kan ikke æde dig, det kunne man godt, og jeg tror helt sikkert, at der er også meget kød på dig, uden at fordærme dig. Det er sådan en græsine med chokolade. Ja. Der er pop Pop rocks. Ej.
grineren. Det smager også udmærket. Det her, det er jo sjovt. Det er sådan en cookies. Jeg ved faktisk ikke, om man kan spise det. Er det ikke bare sådan en kære, hvor der ligger et besked jo. I? Og det synes du er mega spændende. Yeah. De har jo et navn. Hvad hedder det? Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Lykkekager. Ja, og så indeni så der en lille sæd. Tænk, hvis der står, at Muni han dør, fordi han falder ud over altanen på lørdag kl. 10:30. Og du har sat det spejl. One must sometimes go silent to be heard. Nogle gange skal man være stille for at blive hørt. Okay. Min står der. Good news from far away. Det kan være, at møder en ny kæreste fra Thailand. Okay, så der kommer gode nyheder til mig, og du skal bare lukke bøtten og blive hørt. Ja. Den her jelly drink, den ser ikke appetitlig ud, og det tror jeg heller ikke den er. Men nu gør vi det for content. Det er med lychee. Det er ligesom at få sådan en smoothie, der overhovedet ikke er færdig endnu. Okay, det er sådan en flydende konsistens, der er meget slimet, og oven i det får du en masse små stykker kød. Smagen er jo god, jo. Mm-hmm. Det er bare konsistensen, der men, er lige... Men hvem vil nogen sådan drikke det der, om jeg lige må spørge? Børn. Jeg vil gerne prøve de her caramel sunflower seeds. Det er jo bare sygt tarm pistachien ud, det der. Man gider ikke sidde og pille den fra hinanden, det er bare irriterende. Det gør man jo heller ikke. Føj, skat. Mm. Det er da det mest kedelige, jeg nogensinde har smagt inden i livet. Det er kedeligt! Skal vi ikke bare få det overstået? Mochi. Vi har jo været ude for det en gang før. Vi har smagt det en gang før. Og det her, det er jo en trend, der kørte på TikTok for et par måneder siden. Og det er udelukkende en trend, og jeg tror ikke, det smager særlig godt. Men nu prøver vi at give det et skud. Ja. Det er sådan en tavlig klub gelé. Det er bare konsistensen, der er lidt nøjeren. Mm. Ej, det er nøjeren. Måske det ned med noget melon. Ja. Ja, det er altså heller ikke noget for mig, det der. Det er ikke en, vi gemmer i hvert fald. Nej. Det er det godt nok ikke. Den der konsistent, den skal fucke helvede til. Ja, det skal den. Jeg synes, vi skal prøve den her. Svampe? Svampe simpelthen. Og det er ikke sådan nogle svampe, man bliver bims af, vel? Det kunne smage sindssygt oven på nudler. Det tror jeg også. Men lad lidt spicy. Jeg synes, den gør. Jeg aner ikke, hvad det her er, men det ligner en rigtig, rigtig klam pølse. Ej, hvor er det fucking ulækkert. Det er bare en fucking klam pølse. Er der ikke noget skin på? Skat, det er sådan det er meget mere. Det er soja, det er jo fordi, det, jeg tror ikke, den er vegansk. Den er god. Gå væk, gå væk, gå væk. For satan. Spis om. Du har ikke tykket i den. Tag en ordentlig bid. Men den er jo så malet. Fuck, hvor er vi gode til at lave pølser i Danmark. Så skal vi smage tangchips. Chips med tangsmag. Chips. Det er jo ikke tangchips. Så det er jo bare... Altså, det er ligesom sour cream and onion, bare med tangsmag. Mmm, hvor er de gode. Mmm. Det er ret lækkert, ja. Ej, det er faktisk rigtig lækkert. Min hjerne tror, det er sour cream. Ja. Skal vi have noget drik? Ja. Men er det her ikke lidt det samme som jo, det, vi prøvede tidligere? Jo, det er bare med bananer. Det er simpelthen mælk med banansmag. Ja. Ej. Jeg kan altså godt lide det der mælkevand. Smager sygt godt. Ja, det gør. Det smager af syntetisk fremstillet banan i en mælk. Med brus. Med brus. Det lyder ikke lækkert, men det er faktisk overraskende. Det smager sindssygt. Det er faktisk overraskende. Dukki dukki. Vi fik lavet de her røvhamrende mega ultra super duper fucking riv mig i øret stærke nudler. Last but not least. Den her, den kender I godt alle sammen. Det er en, er det en japansk sodavand. Ja, det tror jeg. Sådan en lille kugle, en lille glaskugle, man skal skubbe ned, som giver noget tryk, der gør, at der kommer noget brus ned i den her. Ja. Og det ser ret vildt ud, når man trykker. Det smager af grøn sodavand. En blanding af Sprite og grøn sodavand. Ja. Der er ikke så meget smag i. Jeg tror heller ikke, det er den bedste, man kan få. Men de er generelt bare gode, dem her. Den eneste årsag til, at man ikke køber dem, det er fordi, de er pisse dyre. Ja. Men mine damer og herrer, jeg tænker, det er på plads at slutte den her video af med et ordentligt knald. Så... I form af nogle røv hammerne stærke nudler. Ja, for satan i helvede, mand. Satans djævle. Ej, det gør det ikke bedre, det der jo. Der er sgu da mælk på de her. Jeg drikker da bare mælk. Ej, det er meget stærkt. Ej, det bliver værre. Skat, det går ondt i maven. Det går ondt i maven. Altså, nu er man jo en gavet YouTuber efterhånden, og man har lavet nogle forskellige chilismagninger. Det vil jeg da ikke lægge skjul på, men det ligger deropad. Det gør den. Det ligger deropad. Det gør den helt sikkert. Hold kæft, ens læber de brænder. Ej, det er ikke godt.
Ej, og med det sagt, tusind tak fordi I har set med. Hvis I vil have flere af de her videoer, så husk at give den her video et like og skriv en chili emoji nede i kommentarboksen. Og hvis du er fra Asien, så eventuelt hjælp os med at finde ud af, hvad det her er for noget, og hvad det skal spises med, fordi vi er totalt på varm mund. To dumme hvide danskere, der ikke ved, hvad vi skal gøre med det her asiatiske mad. Og så kom vi også lige et lille smut til Asien. Ja. Når det så er sagt, så skal vi faktisk for real ud at rejse. Mens du ser den her video, så er vi faktisk i Frankrig, i Disneyland. Ja. Det vil sige, at næste video bliver set alene med en vlog fra Disneyland. Rejseblog igen. Tis mig, det glæder jeg mig til. Så hvis I ikke vil gå glip af den her kommende vlog fra Disneyland, så hop ned og smadre den her abonner-knap, så vi kan komme op på 50.000, som er vores næste mål. Vi ses næste uge, søndag kl. 10 i Disneyland Paris. Så må I have det skide godt indtil da. Hej hej. Satan. Åh. Oh. Føj. Vi fanden spiser sådan noget, der er kun at spise. Muni, skal du have nogle nudler, skal jeg? Kom, Muni. Nej. Det gør du. Bare give dig nogle nudler. Skal det gør du.